Bastian? Ja? Hvor er det stadig i live? Ja, det bliver ikke ved med at være. Hvor er du? Jeg er på vej over mod jer. Den er tæt på. Jeg er fanget. Jeg kigger. Kom, hjælp mig. Kan I se mig? Ja, prøv at finde dig. Vi ved ikke, hvor du er. Prøv lige her. Følg. Nej! Åh! Hvornår er det flyet begynder at flyve væk af sig selv? Nej, Nicola. Okay, tag den op, der. Ting der. Hallo? Den der ting der. Jeg kigger på den. Jeg kigger på den også. Bare tag den. Jo, vi kigger begge på den. Venlig. Væk. Venlig. What the fuck? Men, hvorfor gør du? Jeg skal ikke være del af det der. Så burde de jo godt kunne komme ud, når I begge to kigger på den. What, Tobi? For helvede. Kigger du? Kig på den. Jeg kigger på den. Godt, jeg går. Kigger på den, Bastian. Jeg henter Tobis. Jeg har Nej, vi skal ud. Jamen, jeg skulle have Tobis krop. No. Det var knæhøj kasse. Bastian, jeg kan ikke se, hvilken vej jeg skal gå hen. Kan du kigge på ham lidt nu? Nej, bare gå til højre. Jeg kigger på døren, så han kan ikke komme igennem døren. Er du klar? Bare løb ud. Bare løb. Exit. Kæft med, jeg er ikke droppet. Okay.